Min egen stil er både lidt piget og lidt drenget måske, og afslappet. Tidens trend er blevet sådan, at man kan gøre lidt, hvad man vil. At der er ikke én bestemt slags tøj, man skal gå i, og man må godt mixe. En gang var det meget sådan, at du må ikke have blomster og prikker sammen. Nu kan man bare gøre lidt, hvad man vil, tror jeg. Så er det blevet mere inde med genbrugstøj. De mennesker, der kommer i Blågårdsgade, det er en meget sådan spraglet gruppe. Det er både helt unge og smarte, og det er gamle alkoholikere og drenge nede på pladsen, og det er alle mulige typer, der kan være her. Folk med anden etnisk baggrund end dansk, og herredanskere, og alle mulige typer, som bruger vores gade.